Dagene gik, uden jeg ansede det. I virkeligheden fattede jeg intet. Kun nattens drømme betød noget. Ellingen løb og fløj hen over hegnet. De små fugle i buskene for forskrækket i vejret. Det er fordi, jeg er så styg. Det var det eneste, der betød noget. Når musikken fra officershuset nåede mit øre, og alle sov, gled jeg lydløst ud af min køje og listede hen til mit eventyr. Kort tid efter smækkede døren, og min eventyrfortæller stod foran mig. Hør, kammerat. Du er så styg, at jeg godt kan lide dig. Har du lyst til at drive med at være trækfugl? Tæt her ved en anden mose, der ligger der en lækre labervilkes. Alle sammen frøkner, der kan sige... Du vil være i stand til at gøre din lykke så styg, som du er. Jeg sad helt stiv. Hundens hoved var lige foran mit. Vagten holdt den tilbage, men den kunne sagtens have snappet mig, så det var den. Tungen hang langt ud af halsen, og den stank. Øjnene skinnede grålefælt. Så løb den over mod køjerne. Gudskelov. Mor? Far? Hvad har jeg gjort? Maria, du har været dygtig, du er næsten ikke blevet tyndere. Kom, læs. Der løftede den på en gang sine vinger. De brustede stærkere end før og bar den kraftigt afsted. Og før den ret vidste, de var den i en stor have, hvor æbletræerne stod i blomster, syrenerne duftede og hang på de lange grønne grene ned imod de bugtede kanaler. Der var så dejligt, så forårsfriskt. Og lige foran, ud af tykningen, kom 3 dejlige hvide svaner. De flød så let på vandet. Ellingen genkendte de prægtige dyr og blev betaget af en forunderlig summen.